Og action. Og velkommen. Godmorgen. Godmorgen, det lykkedes at komme op. Det kom for lykkedes at komme op lidt før klokken 9. Og klokken den er 3 minutter over 9. Eller 3 over 9. Så jeg tror jeg sov klokken 2:30 nat eller sådan noget på nat der. Yes, men det er så, i stedet for at jeg optager min video om 10 minutter, så gør jeg det nu. Jeg skal lige have noget lys ind i min lejlighed. Men den der kæmpe video på 10 timer, den er online nu. Så vil jeg lige finde et thumbnail, og så vil jeg genstarte den her. Så vil jeg uploade den her video, så vil jeg spille videre. Yes, lad os først frem, så skal jeg have noget lys og luft af. Og varme af. Der var ikke varme på, så det var det nok. Så iskoldt om natten. Jeg tror helt ned til at fryse på. Det kan da godt være i april måned. Det kan godt være helt ned til at fryse på. Det er i hvert fald koldt. Jeg har prøvet at sove i en sejlbåd i april måned. Det er koldt. Og der skal man altså have tykt sovepude, der er helt ned til fryspunktet. Iskoldt om natten, men det lune vejr kommer jo snart. Det er så den 21. april nu. Nu er det altså snart 1. maj, så er det altså rigtig forår her nu. 21. Lun forår. Så maj måned, næste måned, så er det faktisk sommer til juli. Så der er faktisk ikke mere end 5 uger til sådan sommer, 1. juni. Der er 5 uger. Nej, 1. juni er der jo sommer. Værsgo. Men det lune forår, det plejer altså at komme. I slutningen af maj plejer det lune varme altså at komme. Og helt over midten af maj, nu 21. Så det passer jo også. De har også lavet 20 grader, tror jeg. Yes. Men nu er jeg oppe, jeg skal rejse sig og sådan nogle ting. Jeg vil lige genstarte den her. Og ryg er stadig grædbrækket, fordi jeg sidder på den her åndsvage stol her. Okay. Så har jeg trykket på slummerknappen en 3 gange der. Yes. Så har jeg sat vækkeuret til igen til i morgen. Nå, det er den der kæmpe video på 9 timer, 59 minutter, 47 sekunder. Næsten 10 timer, men jeg havde glemt at skrive ned. Jeg havde glemt at skrive ned, hvad tid der startede til, fordi det er maks 12 timer på YouTube. Det siger, der kunne være 11 timer og 59 minutter, sådan noget lignende der. Yes, så vil jeg genstarte min computer her. Genstart. Så vil jeg faktisk godt tænke på at bare spille. Jeg skal altså bare huske at skrive tiden ned. Altså, hvis jeg spiller 12 timer for 9 20 eller omkring 9:30. Så er det altså til klokken 9:30 i aften. Så er det til klokken over 9 i aften, så det er så lang tid. Så med min plan for i dag, det er, jeg har den her halve skål brun sovs. Der kunne jeg jo skrælle de sidste kartofler her. Og så kunne jeg stege
Jeg kunne også bare starte i alle frikadellerne igen. Spise 2-3 stykker, eller spise 2, eller gemme 2 til pålæg. Det kunne jeg. Og jeg har sådan en halv ciabatta-brød, som jeg kunne lave nogle rejmad med. Hvis jeg gør det lidt sparet, eller sparer på det, så kunne jeg godt lave 2 halve sådan en her. Altså jeg laver sådan en halv en her, med halvdelen, lidt over halvdelen af rejene med mayonnaise. Jeg har også meldt til en gang havregryn, det vil jeg spise, men det vil jeg ikke sulte nu. Jeg er sådan mere tørstig. Men jeg er jo selv i situation, så jeg skal ikke noget. Jeg skal ikke ud og sådan nogle ting, men det er også, det må jeg jo finde ud af, hvordan jeg skal leve med det her, det er klart. Det bliver jo langt svært for mig, hvis jeg bare skal sidde alene her resten af året. Uden at komme ud, kun komme ud i gang om ugen lige at tømme min trøjepose. Men til gengæld så overlever jeg også måske. Det vil jeg lige tænke over. Så nej, jeg bor jo langt nord for København, ikke mange mennesker. Jeg kunne godt gå en tur ned mod Fuglsø. Altså, hvis jeg går nu her klokken 9 om morgenen, så er der ikke mange mennesker på gaden. Der er der ikke. Så jeg vil nærmest ikke møde nogen. Hvis jeg går ned, så kan jeg jo gå over på det andet fortorv, så det kan jeg. Men gør jeg en ting, hvad jeg lige tænker over. Så det er jo det, jeg enten så har jeg haft, måske jeg har haft coronavirus. Det er derfor, jeg har gået og været forkølet og også vossenotten, som jeg er nu her. Ellers er det bare mit høfeber, så jeg ikke haft det nu. Det ved man ikke, og det ser man ikke bare kan få en test. Det kan man måske om et par måneder, kan man få sådan en test et eller andet sted. Nej, jeg har ikke tænkt mig at cykle ind. Jeg ved godt, de vil have sat sådan nogle hvide telt op i Fælledparken i København, og det er altså 15 km herfra. Jeg har ikke været i København 2 år. Jeg cykler ikke ind til København i Fælledparken. På min lejlighed her, jeg har siddet så mange måneder, og jeg har siddet her alene så lang tid. Så min første tur til København, det bliver altså igen i Fælledparken til nogle coronatelte. Hvor folk skal stå i kø, og der er ikke nogen toiletter og sådan noget. Det gør jeg altså ikke, så så er jeg altså nærmere hellere, og så vil jeg hellere krasse af her. Nej, jeg har jo nok det høfeber, jeg har pollenallergi og alt muligt. Det er ikke til at sige, men det er også noget, det er noget, jeg skal have tjekket hos lægen. Men nu vil jeg uploade den her video her. Så vil jeg spille videre nu klokken fra 9. Kan I have en fortsat god uge? Det er flot vejr i hvert fald, det er forår. Og jeg bare siger skål. Nej, jeg spiller på 4 forskellige byer. Det der Citizen. Det er den, der jeg spillede på i går. Eden Valle, det er der, jeg får mit industri til. Jeg har haft sådan en industripark på 4 år siden, hvor man kan putte industri i sådan en by, skovbrug, minedrift, farming og sådan nogle ting med nogle fabrikker. Jeg bare ikke kunne finde ud af at få til at virke. Men det fandt jeg ud af at virke, det der, jeg sidder og leger med nu. Det her, det er min lille ø. Min by på sådan 2-3 øer, jeg vil lave. Den her, det er sådan et sjovt map med nogle små byer rundt, og det her, det er min kæmpe by. Så den må jeg også lige kigge på, fordi jeg nu ved, hvordan det der industri virker. Ja, det er min kæmpe by på 60-70.000 mennesker. Det er min miniby på 1.000. Det er den der på 10.000, og den her over 30.000 nu. Det er min seddel med Monko TV-videoer, så det kan jeg jo lige strege ud her. Det gør jeg, når jeg... Det er den, der kom i nat her, kom 2 nat. Yes, det vil jeg gøre det samme. Altså, jeg sidder og spiller, så hvis jeg skal lave sådan en video på 12 timer,
så er det altså til klokken 9:30 i aften. Så har jeg både nået at lave min, min morgen på madskole og min aftensmad. Yes. Men nu har jeg lavet en video på 10 minutter, så skal vi bare holde den der. Giv ham en rigtig god dag. Og fortsat god uge, yes. Godt.